Du ved det, Medina. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, så vil du forstå. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Jeg sagde hey. Jeg har det luksus. Ja. Jeg har det luksus. Luksus. Jeg har det luksus, ja. Langt over standard. Jonas for fan, jeg dør aldrig. Christopher Lambert. Luksus for evig, luksus for altid. Jeg flipper skyggen på min hat. Det er sådan som den skal sidde. Jeg sætter min hat præcis som det passer mig. Jeg har det alt for luksus, men det burde ikke stresse dig. For hatten sidder højt, men jeg er ikke høj i hatten. Når jeg foretrækker kaffen sort som graven frem for kaffelatten. Jeg behøver ikke en læge til at stille en diagnose. Jeg ved præcis, hvordan jeg har det. Luksus, det er helt sikkert, at jeg altid har det lækkert. Synes du, jeg er højrød, du er køb en stjernekikker. Ekstra, ekstra, læs det i din avis. Hvis det er ægte luksus, har det ikke nogen pris. Bare se på mig, jeg er et levende bevis. Jeg har så mange penge i min sparegris. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, så vil du forstå. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Så skønt. Det er luksus, det er lyks, det er prima, det slås for fan, det vander og Medina. Jeg sagde jo, vi vil blæse op som en zeppeliner. Så højt op, man skulle tro, jeg gik på trampoliner. Gode ting kommer til den, der stener. Så du ved, jeg dukker op en time senere. Jeg har det så luksus på den anden side. Velkommen til Spectre, steg mig for altid. Jeg ved det, ja, jeg stjæler dit fokus. Du ved det, ja, jeg har det så bonus. Alle her i landet vil have del i mit lyst. Alle her i landet ved, jeg har det så luksus. Ekstra, ekstra, læs det i din avis. Hvis